Hygge hejsa, og velkommen til den her lille specielle video. Ja, jeg ved, jeg ser lidt for godt ud, og jeg har også lidt ondt af mig selv, fordi jeg ser så hammerende godt ud, for jeg er så cool, så jeg er helt ondt. Men i dag er det en meget, meget speciel dag. Det er så også derfor, at der er flag i par hjørnerne. Det er fordi, i dag der fylder jeg 37. Ja, den 26. i 7. 1976, der blev født en gud. Og det er ham, du ser her i al sin skønhed. Kvinderne har bare ikke opdaget det endnu, eller også så er de i gang med at sprede rygtet, jeg ved det ikke. Men jeg vil gerne have lov til at vise dig min fugle, som jeg også sikkert nok har nævnt et par gange med det. Nu skal jeg også prøve at se dem. De slapper sådan lidt af i dag, og Flaxa, hun er sådan lidt kamerasky. Så det synes jeg lige, vi skal til her. Går vi lige på fuglejagt. Den blå her, det er Piphans. Det er en handundulat. Han fylder 9 år i dag, for jeg har bestemt mig, han fylder år samme år som mig. Og Flaxa herovre, det er en hundfugl. Hun fylder 4 år nu her i dag, for jeg har også bestemt, hun skal også have fødselsdag samme dag som mig, for ellers er det rigtigt til at huske. Så det er så sådan, de ser. Ja, hun sidder som regel altid gerne sådan der, men hun er sgu faktisk ganske fin. Det er hun sgu faktisk, og de kan faktisk rigtig godt sammen. Det har de faktisk kunne allerede for dag i dag. Så jeg vil sige rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med. Og på gensyn i næste video. Hej hej!